Christina. Hvor gammel er du? Jeg er 16,5. Har du lever på, når du siger, at ja, jeg er ved at tisse i buksen. Jo, men hvis du sætter dig derud, så får vi småt gå i gang. Vi skal jo godt de her dommer der. Remy! Han har solister fra 15 til 24. Lina Raffen. Hun har grupperne. Og Blackman. Han har solister over 25. Og så går jeg herud, og så starter vi så godt med ekstra. Hej! Jeg hedder Christina, og jeg er 16,5 år. Ja, jeg vil godt tænke på, at vi spiser som giver mig i morgenfesten. Det var så sjovt, okay. Det er bare en lille bil. Give me more! Give me more! Give me more! More! Kan du ikke synge et vers? Jeg prøver også på det her melodien med. Melodien med lidt. Give me more! Er det ikke? Nej, det er det ikke. Men, hvorfor altså alle i min film synes, at mig synger så godt? Det gør det. Nej. Nå. Altså, så er ja eller nej, altså. Nej. Du var lige hej. Jeg behøver næsten ikke at spørge, hvordan det gik. Det gik forfærdeligt, altså. Alle mine friske siger bare, jeg er så god til at synge. Give me more. Hvad var kommentarerne? Ja, jeg var helt ude ved knæ, så jeg synes bare, jeg var så dårlig, fordi jeg synger om kæresten. Bare så dårligt. Jeg er ked af at høre det. Okay. Du må prøve igen næste år. Ja. Nå. Ja. Fortsætter min næste deltager. Og ja, lad os gå ind, far. Luk dig. Ej, gjorde du det? Hej. Jeg kommer fra Ishøj. Hvad hedder du? Hvor gammel er du, Karli? Jeg kan overhovedet ikke det til det. Jeg er 17,5. Jeg er din halve. Jeg vil godt synge det der for Jallerup. Færby. Ja. Okay. Vent lige, jeg skal lige have et bil. Beef. Hvad beef? Hvad kan jeg sige? Giv mig en firma. En med bare sige, kunne se den gode film, så kan jeg ikke huske mere. Hvad var det? Jeg kan smage. Giv mig en brugkage, en brugkage, og så kan jeg ikke huske mere. Det var det, hvad var det? Det der, det er så uprofessionelt, når du... Ja, jeg har mere. Walla. En boller. En boller. Jeg ser, jeg kan. Det er ret uprofessionelt, når du ikke kan altså, ved du hvad? Hjemme på Ishøj, der synes jeg, altså bare alle mine fædre er så gode. Hjemme på Ishøj? Altså, det er ikke lige, hvad de søger. No, rap, like lyder godt. Altså, jeg tager ikke det ret seriøst, altså. Men prøv at høre, det er ikke langt, man leder efter. Det er det, vi leder efter. Nå, jeg tror, at de havde X-Factor. Nej, for mig.